I den her lille korte video vil vi gerne snakke lidt omkring, hvordan teknologien forandrer virksomheder. Det vi kommer til at snakke lidt om, det er informationsteknologien, altså hvordan og hvorledes vi informerer. Det kan være gennem hardware og software. Så kommer vi til at se på, hvordan der bliver ændret på konkurrenceevnen, betalingsformer og for eksempel nye leveringsformer, og så også lidt omkring, hvordan butikkerne implementerer ny teknologi til at ændre på den måde, kunden oplever det på. Informationsteknologien har ligesom i de sidste 20 år været totalt udviklet. Altså der er sket rigtig meget på det her område. Og det er blandt andet både inden for hardware-delen. Når vi snakker hardware, så snakker vi altså det fysiske element. Altså det kan være din computer, din telefon, det kan være en skærm, tablet osv., som jeg også har legnet op en masse forskellige eksempler her. Software-delen er altså de apps eller de systemer, vi kører på vores hardware. Det kan være dit styresystem, som du sidder på nu. Det kan være økonomisystemer. Det kan være dit Word osv. ERP-systemer osv. Så der er mange forskellige former for software, også mange forskellige former for hardware, som alle sammen arbejder sammen. Og vi kan finde en lille visuel repræsentation af det her, hvor vi ser hardwaren og softwaren ved siden af hinanden, og de skal ligesom arbejde sammen i den her samarbejde for at udføre det stykke arbejde, vi har sat os for at udføre med dem. Det har også gjort, at vi som land, hvis vi tager udgangspunkt i Danmark, er blevet meget mere konkurrencedygtige, fordi at vi har fået inkorporeret både det her nye hardware og den nye software. Og det gør ligesom, at vi for eksempel via et internettet kan øge vores omsætning, fordi at vi lige pludselig kan sende en masse ting ud af Danmark via det her teknologi. Derudover så kan vi også sådan nedsætte nogle af de her fysiske dele, fordi vi lige pludselig kan rykke nogle af noget af vores arbejde ud af landet og kan få det lavet af nogle steder, som på papiret måske er billigere til at kunne få lavet det her, og så kan vi stadigvæk have det som om, at vi sad hjemme i Danmark, fordi at vi har den her teknologi, der gør, at vi kan kommunikere med folk for eksempel i Kina, i Indien, i Polen, i Tyskland osv. på få millisekunders delay imellem det. Så der er altså ikke så meget forskel på, om jeg faktisk sidder i et kontor i Aalborg og skal kommunikere med nogen i Aarhus, end der er, hvis jeg sad i Japan og arbejdede. Så er altså den her kommunikation meget mere effektiv og meget hurtigere. Og det kan altså også være med til at skabe noget mere profit. Derudover så har teknologien simpelthen også gjort, at vi har et bedre overblik, både over, det kan være, at vi er i en butik over vores lager, hvor vi har forskellige PDA'er, scannere, stregkoder, RFID-tags osv., hvor vi kan holde styr over og hele tiden scanne vores varer for at se, hvor mange har vi på lager, hvad udløber på dato osv. Og det gør altså, at vi kan mindske det her svindel eller dårlige varer, der gør, at vi bliver mere konkurrencedygtige, fordi vi har mindre tab, og derved ligesom kan have en højere omsætning. Så det er altså alt sammen noget, hvor teknologien har gjort, at vi kan blive mere konkurrencedygtige. Så er der også kommet de her nye betalingsformer, hvor der før i tiden selvfølgelig var kontanterne, som vi brugte rigtig lang tid på, ligesom at på i gang og til at kunne aflevere og kunne tælle op og så videre ved kassen. Nu er det hele jo selvfølgelig flyttet over på et terminalsystem, hvor vi enten bruger dankort, så kom der jo MobilePay, så er der også dankort på mobilen, så der er lige pludselig mange, og sågar også faktisk betale med dit Apple Watch for eksempel, så der er lige pludselig rigtig mange betalingsformer, der er meget hurtige, og der er også en form for sikkerhed ved det her, fordi der er jo ligesom noget elektronisk, hvor der sidder noget sikkerhed i, og der er ikke nogen, der kan stjæle kassen, der er ikke nogen penge, der kan blive væk på den ene eller anden måde, fordi det alle sammen kører igennem det her IT-system, der er sat nogle rammer op for, som er sikre, og vi ved, hvor pengene bliver channelet hen, altså hvilken kanal de kører igennem, og så hvor de ender henne. Så det har altså også gjort noget, at det er lidt mere simplificeret og mere sikkert, og derfor også meget lettere, både for selvfølgelig virksomheden, men også for kunderne. Det der så også muligvis kommer til at ske i fremtiden, det er selvfølgelig, at den her teknologi tager over på det sådan, hvordan vi interagerer med det private. Og hvis vi tager et eksempel her i form af posten, der leverer varer ud. I dag der har vi jo biler, eller nogen faktisk, der cykler, eller kører på scooter rundt og leverer de her varer ud til kunder, eller ud til private, men også til virksomheder. Men hvad så hvis du kunne sådan automatisere det? Du kunne lige pludselig spare en masse
selvfølgelig ressourcer i form af nogle lønninger, der gør, at vi kan bruge vores penge mere konkurrencepræget, så vi kan øge vores omsætning der. Og en af de ting, man har foreslået, i hvert sådan noget som Amazon har testet med de her droner, altså vi har droner, der kan levere pakkerne. Så det vil sige, fra deres varehus kan de levere en pakke på omkring en time. Så fra du bestiller den, så har du den nok cirka en time efter, alt efter hvor langt du selvfølgelig bor væk. Men de kan altså hele tiden sende varer ud med de her droner her. Man kan sige, der er selvfølgelig nogle problematikker ved det i form af hele det her med, at de selvfølgelig optager noget data, de optager noget video, og de flyver i luftrummet, hvor vi har nogle regler for, okay, hvad må man flyve over privat ejendom og så videre. Men det er også lidt sådan en innovativ idé til, okay, hvordan kan vi effektivisere det her, og hvordan kan vi sørge for, at kunderne de får deres varer så hurtigt som muligt, uden at vi skal bruge alt for mange penge og omkostninger på at få det leveret. Og det er jo en af de der eksempler, man kom med her. Dertil vil det jo selvfølgelig også kunne, som der er nævnt her, altså opsamle data og opmål og så videre, hvor man lige pludselig kan bruge det til alt muligt andet. Så det er ikke kun det her med at levere pakker. Man kan også gå nogle andre brancher, hvor vi ser det. Vi har eksempelvis set det på marker, hvor man ser droner, der kan optage med specielle kameraer, og så finde ud af, hvordan hvilke næringsstoffer osv. der er i jorden, for at finde ud af, hvordan og hvorledes man skal gøde det næste år. Så det er også nogle af de der ting, der kan bruges til helt til eller overvågning og så videre. Så der er masser af ting, man kan sige i det her nye drone-element, som man ligesom kan inkorporere. Så er der også noget som butikker, hvor man prøver at digitalisere sig selv. Det kan være Meny her, der prøver at sætte sådan nogle små trackere og så videre op rundt om i butikken, for at få et indblik i, hvordan er det kunderne bevæger sig. Fordi ved de her tracker kan vi jo se, hvornår kunden går det ene eller det andet sted hen. Hvis de støder ind den her vare, hvor lang tid står de ved den? Stopper de op, eller går de videre? Hvis de støder ind den her vare, går de så videre til nogle andre specifikke varer? Er der nogle mønstre i det? Og på den måde kan vi ligesom optimere den måde, vi indretter vores butik på, og hvilke varer, der er på tilbud, hvornår, og hvilke varer, der skal på tilbud på samme tid, osv. Så det er jo sådan en måde, man kan ligesom inkorporere det her på. Så har vi også alt det der med ansigtsgenkendelse, som I nok kender fra jeres smartphone. I kan låse den op med smartphone. Det er også noget af det, virksomhederne vil til at inkorporere i butikkerne. Fordi hvis vi kan genkende ansigtet, så kan vi måske aflæse deres humør og finde ud af, okay, hvor er de glade, er de sure, eller hvad er de? Og samtidig så kan man også sige, okay, hvis vi kan genkende deres ansigt, så kan vi måske lige pludselig lave noget markedsføring direkte imod den person. Så hvis nu at jeg er glad, så får jeg det ene tilbud. Hvis jeg ikke er så glad, så får jeg måske det andet tilbud. Det kan også være, at vi trækker den videre, og så siger, okay, men hvordan gør vi det lettere for kunden? For vi vil altid gerne gøre det lettere, så vi bruger teknologien til at gøre det lettere for vores kunder. Og en måde, vi kan gøre det på, er selvfølgelig ved at gøre det lettere at betale, fordi vi ved jo alle sammen det der med at stå i kø i 10 minutter. Okay, det er så træls, nu har jeg alle mine kølevarer, jeg vil godt ud af butikken. Hvad nu, hvis vi kunne bruge ansigtsgenkendelse til faktisk at betale med? Det kunne være smart, at vi kunne det. Så det kunne være en idé også, der man også prøver på det her med, kan vi bruge ansigtsgenkendelsen til at betale, så jeg bare kan gå ind i butikken og gå ud igen. Nogle af dem, der har prøvet at indføre noget af det er for eksempel Amazon Go i USA, hvor man har lavet den her shop, hvor man sådan set bare kan gå ind, tage det man vil have, og så gå ud igen. Det er selvfølgelig ikke sådan, at du bare får tingene gratis, du betaler selvfølgelig for det. Og måden du gør det på, det er sådan set, når du går ind, så lægger du din hånd hen over en scanner, går du ind, tager de varer, du nu skal have, og når du så går ud igen, så lægger du hånden igen, og så kan den scanne, hvilke varer du har taget med ud, og så betaler du kun for de varer, som du har taget, uden at skulle igennem en scanning af varerne, og skulle igennem en kasse, hvor der er en, der sidder og skal betale, og uden at kø. Du går bare ind og ud. Så det fungerer altså ret så smart. Så det er også lige nogle eksempler på, hvordan og hvorledes de her digitalisering eller de her teknologier, de forvandler vores butikker, og den måde, hvor vi kan blive mere og mere konkurrencedygtige på at gøre det lettere for vores kunder, og derved ligesom få en større omsætning.